Hvad er det for et træ, vi graver hul til, Adam? Det ved jeg ikke. Ja, Adam, hvilket træ er det? Et træ. Et røvtræ. Adam, hvad er det for et træ, vi graver hul til? Det er et gode træ. Vi aner ikke, hvad det er for et træ. Nej, men det er et gode træ. Hvor er træet? Men træet er her. Hen træet. Hen lige træet. Hvad er det for et træ, Adam? Det eneste træ, vi har hugget. Vi har ikke hugget nogen træer. Jamen, kom nu med træet. Det er det her træ. Ja. Ej, for helvede, mand. Det er det her træ, så. Ja, giv mig nu det træ. Tag nu det her træ, så. Altså, er det det der træ? Ja, det er det her træ. Det er det træ, jeg har slået 17 mennesker ihjel for at komme herned. Det har været et fint træ, så. Tak, 17 mennesker. I har lavet et fint